Der er det Jensen. Værsgo og tag plads, og så drikker vi kaffen her i denne lokale. Ingen religion kan klare dem alene.
Og eksempler er det ikke svært at finde. Finde, de ligger lige for. Og der omgås det folk, de sager, vi skal forvalte. I modsætning hertil kan det fremhæves af tanken om et nært forhold mellem folkehøjskole og folkestyre, som jo den sang egentlig handler om, som vi sagde her, i betydeligt omfang er blevet virkeliggjort. Mange danske politikere og ministre af forskellige partifarver har haft og har deres gang på højskolerne, og i mange tilfælde også deres baggrund i folkehøjskolen. Det sidste er meget bekendt ikke tilfælde for statsministerens vedkommende, men så meget mere imponerende er den interesse, de viser ved at komme til stede, her, og den gestus, du med din tilstedeværelse i dag viser overfor det folkelige og folkehøjskolen. Velkommen igen. Så, det var det. Ja. Så skal vi så måske synge sammen igen. Det vil jeg prøve på 311, for det er en efterårssang. Og sige til vores lytter, at du ikke tager første vers. Vælgermødet. Jeg frygter, og hvad kan vi dog gøre ved det?
politiske møde består i den sløvhedstilstand, at man sidder foran fjernsynsskærmen og får et indtryk kun af de allerkendteste, ledende politiske personer. Og jeg blot tænker tilbage på min egen ungdom, som dog ikke ligger i forhistorisk tid. Så husker jeg valgkamp efter valgkamp og vintersæson efter vintersæson, hvor jeg som navnlig færdig i Sønderjys på alt kom i forsamlingshus efter forsamlingshus. Vandet drøb 10 meter væk, vi kender det alle sammen, det var 10 koldt. Den der kom, det var ikke alle der kom. Samtidig var der måske på 27, når det gik rigtig flot til, så var der måske 85. Der havde man så en lang aften, hvor man kunne drøfte samfundsspørgsmål. Det var eksamination. Jeg kan huske, at jeg havde en meget, meget god ven, som var socialdemokrat. Han var ikke nogen studeret røver. Og han hed Jens Glatz. Pragtfuld mand. Og han sagde samtidig til mig, for jeg var jo lidt af studeret røver. Han sagde, Poul, når du skal derhen på samfundet i aften, kan du så ikke sige, at jeg fortæller alt det om det sociale. Og så kan du tage af det med nationale. Ja, du mere vidste. Så sagde jeg, det skal nok gælles. Og så gjorde vi det. Og så fik vi et godt oplysningsmøde og en vældig god, ikke polemik, men samtale. Og jeg ser et problem for det danske folkestyre i, men vi kender det jo også på andre områder, at vi netop disse år oplever den forvandling, at det direkte møde, eksaminationen, er ved at dø ud. Vi må gøre en vældig indsats for at søge at genopbygge. Det siger jeg som min og min verdens reaktion på den gamle tanke omkring akademien. I så, at her skulle man eksaminere, så vi ikke havnede i hundegalskab. Det emne, jeg har valgt, hedder Danmark år 2000. Men der er så begyndte at forberede mig, og blev jeg klar over, at jeg nok var nødt til at ændre emnet i en lille anelse. Jeg var nok nødt til at kalde det Danmark og Europa over 2000. Og jeg kom til den konklusion, at når vi skal tale om det danske og vores tilværelse, så er vi nødt til, om vi bryder os meget om det eller ej, at se i øjnene, at i disse internationaliserede tider er der næsten ingen udviklingstræk, der møder os i Danmark, som ikke har ro i en udvikling, man oplever i resten af verden, og nu naturligt for os, vores naboer, det europæiske. År 2000, det kan jo lyde som et emne, der giver mulighed for alle hånden, gætterier og duftige spotterne, og er det ikke en fjern fremtid? Ikke længere. Så hurtigt som udviklingen går, er 10 år faktisk kort tid. Det jeg vil prøve at filosofere over er ikke så meget, det vil jeg måske i virkeligheden hellere, den etik, den moral, de idéer, vi skal bygge på, når vi prøver at påvirke udviklingen. Jeg vil i hvert fald her i min indledning snarere koncentrere mig om at skildre de ydre udviklingstræk, som vi møder os, og som vi skal se i øjnene, fordi de er realiteter, om vi kan lide dem eller ej. Vi er jo et herligt dansk samfund med mange underlige traditioner, og de fleste af dem skal vi også vedligeholde og forny. Men én ting må vi sige om os selv, uden at det er ros. Vi er et samfund, som er meget langsomt til forandring. Det kan jeg belyse med blot et eksempel. Vi har i mange, mange år vidst, at vi netop i denne tid, inden for at forbløffende kort overmål, kom til at opleve, at der var omkring 110.000 færre børn, som søgte vores folkeskole. Vi har samtidig vidst, eller burde vide, at inden for en aktiv tandperiode, vil vi opleve et utroligt stort antal unge med ønsker om bedre uddannelse end før, og vi burde have anet, at vi ville stå over for mange
praktikpladser. Og mangel på kapacitet i videregående uddannelse. Hvor er det dog mangel på klogskab og mod, at vi ikke igennem disse år har tilrettelagt, at de for store ressourcer på folkeskoleområdet blev ikke. Og så videre, og så videre, og så videre. Nå, lad nu det hvile. Men forudsætningerne for de store klassiske ideologier er efter min opfattelse ikke rigtig længere til stede. Og jeg tror, at for hvert år, der nu går, vil vi opleve et større interessefællesskab mellem ledelse og andre ansatte. Gamle dages modsætningsforhold mellem fabrikanten, som ejede hele virksomheden og styrede den enevældig, og alle de undergivende, og det var de dengang, er sjældent. De fleste virksomheder i dag ledes af en ansat chef og direktion. Og interessefællesskabet mellem ledelse og andre medarbejdere bliver mere og mere i kontaktudvikling. Og jeg siger tak for lejligheden til at være til stede her. Hvis jeg godt skal give udtryk for mit eget synspunkt,
er det et helt tredje. Jeg tror slet ikke på mulighederne for et genforening inden for overskuelig fremtid af Østtyskland og Vesttyskland. Jeg tror simpelthen ikke, det er muligt. Jeg tror ikke, Sovjetunionen vil acceptere det. Og jeg mener også, at det er en mulighed, så længe de to systemer er så fantastisk forskellige. Min vision om den europæiske fremtid, den er måske anderledes end det er den, ja, end The Laws, også anderledes end italienernes, og også anderledes end hollændernes, og også anderledes end belgiernes. Jeg tror, det er gavnligt, at EF-samarbejdet vokser sig stærkt, for det tror jeg vil gavne glasnost og Peter Højland og tendenserne i Østeuropa til at omlægge deres politiske og økonomiske systemer. Hvorfor nu det? Fordi det er så åbenbart, at den kommunistiske økonomi har spillet fandt. Og det er jo så ubegribeligt spændende, at vi nu oplever denne meget åbne sikkert. Kina var ikke til i en helt anden verden, men Sovjet og de østeuropæiske lande ikke det mand. Jeg tror, at et EF-område, som indbyder til et samarbejde, og det skal helst være et EF-område, det går godt for, vil være en hjælp for dem. Og jeg mener, at EF på det lange sigt skal være en meget åben og skal arbejde meget bevidst for på de flest mulige områder at komme i et samarbejdsforhold med de østeuropæiske lande, som ønsker det. Og det gør de praktisk talt alle sammen. Polen gør det, Tjekkoslovakiet gør det, Ungarn gør det meget stærkt. Vi ser nu, at Østrig søger medlemskab af EF. De mest overbeviste unionstilhængere i EF, de er ikke glade for den østrigske ansøgning. For de siger, at hvis vi skal tage nye lande ind, så bliver tempoet i det europæiske samarbejde langsommere. Jeg er tilhænger af, at Østrig kommer ind. Jeg er også tilhænger af, at Norge kommer ind. Og hvis Østrig og Norge kommer ind, så tror jeg også, at den svenske tilknytning til EF bliver meget, meget stærkere. Meget, meget stærkere. Og så kommer vi i en situation, hvor EF bliver en mere åben klub. Og langsomt kan få tilknytning til østeuropæiske lande. Og jeg vil slet ikke udelukke, at det er acceptabelt for Sovjetunionen. I det meget, meget lange løb, og nu taler jeg om 10-20 år, og det er jo, ja, det er en smagsag temmelig langt, tror jeg, at det alvorlige skel, vi i årene fra 1945 og frem til for ganske kort tid siden har oplevet mellem Østeuropa og Vesteuropa, bliver det helt udvæsket. Og jeg synes, vi skal opstille det mål for vores politiske træning, at vi bidrager dertil. Det må jeg sige, det synes jeg ikke. Altså jeg mener, EF er der, EF bliver der, men EF skal ikke være en lukket klub. EF skal være et foretagende, der anstrenger sig for, at det er udviklet positivt i alle nabolandene, og blandt nabolandene befinder sig i Østeuropa. Vi har mulighed for at påtage os den forpligtelse at gøre det mere sandsynligt end ellers, at glasnost bliver trøjt, at vi orienteres til det, som disse lande kan forstærkes og kan overleve. Så synes jeg, det er noget af det allervigtigste for os. Ja, jeg tror sådan set ikke, det lå ved siden af, hvad vi har gjort. Det er meget vigtigt at få med mig her til også, til den her problematik. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har noget her til, eller vi skal gå videre til os. For da du blev stillet det spørgsmål i formiddag af Dannebogen, hvor måden spurgte dig om, hvordan ser du på voksenuddannelserne her i den kommende tid? Der lagde jeg mærke til, at du svarede noget om erhvervsuddannelserne, og så talte du noget om den
åndelige side af sagen. Og på det område, der opnævnte du så kun oplysningsforbundene. Og så bliver det jo være ærgerligt, hvis man nu tager afsted. Det er jo rigtigt, at menneskelivet er et spørgsmål om at klare sig til, at man er sig sine rettigheder enormt bevidst. Men det kniber ofte med de naturlige pligter, som samfundsborger. Jeg mener også personligt, at vi skal prøve på en del områder, hvor tingene er kørt af sporet, er rette på vores lovgivning, for eksempel vores sociallovgivning, således at, mennesker inspireres til mere end i dag. Jeg taler ikke om revolution, jeg taler ikke om at smadre velfærdssamfund, men mere end i dag at tage vare på sit eget liv. Det er ligesom det ikke er god tone at sige, jamen det er meningen med menneskelivet, at hvis skal man støtte en anden, hjælpe en anden, og naturligvis til mennesker og andet, rigtig noget. Det kunne bare passe, at det velstående samfund det ikke tror det til. Men vores grundregel må være, at mennesker, som selv magter det, de skal også kunne tage vare på deres egne liv, for ellers det genererer det som samfund. Jeg var i min foredrag inde på den ulykke, jeg synes, det er navnlig menneskeligt i det danske samfund i de senere år, at det efterhånden er blevet 20-25% af befolkningen, som er i arbejdsmulighederne mellem 18 og 67 år, som er på passiv forsørgelse af mange slags. Det er en ulykkelig tilstand. Hvordan er vi kommet i den? Jo, det er det, fordi vi vil være så gode, og det skal være så fint, og vi har i mange år udviklet et sæt af lovregler, som går ud på svensker i vanskeligheder, og på socialkontoret, eller hvor det nu er, og så er der kontanter. Og hvor er den situation, eller den situation, du er i, jamen, så har du ret til så og så mange kroner, og dem sender vi fra nu af til dig hver måned, færdigt, ud af systemet. Og det er altså en meget kold og umenneskelig måde at prøve at løse menneskers problemer på, for man løser jo ikke problemer. Der er for meget i vores ellers fine sociale lovgivning, som betyder, at så snart mennesker en gang er i nød, fastholder vi dem i nødsituationen resten af tilværelsen. Det har altså svigtet. Og der er jeg frem til det, at vi prøver, det kan vi ikke gøre på en måned, men vi kan da så prøve over de næste par år at omlægge tonen i alle vores støtteordninger. Så vi siger, du er nødt, og nej, vi sender dig en tjek den første selvfølgelig. Men nu taler jeg om de 97% af dem. De er vældig optaget af at få en uddannelse. Og de sidder også hjemme med det. Jeg synes, at langt de fleste unge kan kun være tilfreds med, og det siger jeg i en kreds, hvor der ikke er så mange af dem. Det er rigtig vigtigt. Så har vi nogle ganske få procent, som har uhyggeligt svært ved at finde sig vej. Og dem læser vi jo selvfølgelig meget om. Ja, så vil jeg sige, begrebet vækst, skal vi producere os ud af vanskelighederne? Det er jo sådan en slagord, der selvfølgelig er lidt overfladisk. Og så, jeg mener, at vi skal satse på, når man siger sådan, lidt vækst. Altså, den kommer jo, hvis vi får et betydeligt antal af de 240.000-250.000 arbejdsløse i Sverige. Nu må man ikke sluge det tal råt. Når vi opgør arbejdsløsheden i Danmark til ca. 240.000 for øjeblikket, så er det jo et udtryk for, at der går hele tiden 250.000 danskere, og det er de samme, som er arbejdsløse. De ca. 100.000 af dem, det er mennesker, som er på vej fra et job til et andet, eller som, og det er de fleste af de 100.000, er midlertidigt hjemsendt fra deres virksomhed. Og det er ikke meningen, at de ikke skal komme igen. De skal nemlig komme igen på mandag, eller på Osland. De er ikke til rådighed for arbejdsmarkedet i almindelighed, for de ved godt, ligesom deres virksomhed, at de skal tilbage igen. En anden stor gruppe er deltidsarbejdende, som er på supplerende dagpenge. Og det går jo i statistikken til på den måde, at hvis der er to, der er på supplerende dagpenge, og det kan godt være temmelig permanent, så tæller det som en arbejdsløs. Hvor mange, om jeg så må sige, alvorlige arbejdsløse, langtidige arbejdsløse har vi, det er måske omkring 60-65.000. Det er selvfølgelig også et alvorligt problem. Hvilke forventninger har jeg til den danske højskole?
Ja. I mit indlæg brugte jeg den vending, at dels har vi altså behov for voksenuddannelse og omskoling. Det er noget fagligt erhvervsmæssigt. Og så sagde jeg, så er der den mere åndelige, delmæssige side, og den varetager såvel af oplysningsforbundene, men så føjede jeg til over andre. Du er i en kreds, hvor du ikke skal lade, som om du er en af dem, der har bedst forstand på det, for det har du jo ikke. Nu er der jo det med oplysningsforbundet, at de principielt foretager, skal vi sige, korttidsundervisning, 2-3-4 timer, oftest 2 timer ad gangen, i folks fritid. Og naturligvis er der behov for en oplysningsindsats, som også er, om jeg så må sige, hele dags. Og det kan være 14-dagskurser, og det kan være egentlig månedlang højskole ophold. Har jeg nogen idéer om, hvordan højskolen bedre kan fylde sin rolle og forny sig? Vi har været inde på det i dag, for vores mødeleder sagde i sit indlæg, at højskolen har jo så udpræget sit udspring i at være landbefolkningens uddannelsessted. Og det har sin historie på grund af gamle dage, pigerne var kalde, som jo ikke havde meget skolegang i landsbyskolen, og som var rigtig udrustet, også med hensyn til dansk og regning og mange færdighedsfag. Og de havde altså et vældigt behov for højskolen. Og nu er der ikke så mange af dem længere. Og mange af dem, de bliver jo også først kaldt politer eller sådan noget. Men det gør de. Eller jo, altså, de unge landmænds uddannelse i dag har jo en anden karakter. Og det er en god uddannelse, de får. Det er landbrugsskolerne, og det er ofte også, det er det, jeg mener, supplerende handelsmæssig uddannelse og sådan. Så det er helt afgørende, tror jeg, for højskolens rolle, at man bliver gift med bybefolkningerne og bybefolkningernes unge. Og der er stadig, tror jeg, en lille barriere at overvinde. Jeg ved godt, at man er kommet langt i den her retning. Kunne man forestille sig, at højskolerne udviklede nogle tilbud, som er direkte rettet til de unge, som går på universiteter, som går på andre former for videregående uddannelse, hvor altså højskolen supplerer det faglige. Kunne man tænke sig, at man i samarbejde med universiteter, teknika og andre, fik tilrettelagt altså noget mere alment kulturelt? Universiteterne har jo lukket det halve år. Alligevel. Hvis man udformer det rigtige tilbud til grupper af studenter, så er der jo altså den lange sommerperiode, hvor man måske kunne friste. Jeg tænker på august måned. De første steder begynder man på universiteterne før i begyndelsen af september, jeg ved ikke. Kunne man med det, arbejder man med det, er klar over, man udformer nogle særlige kulturkurser, dels i dansk kultur, dels i for eksempel spansk, eller fransk, eller japansk, eller kinesisk, eller hvad det er for noget kultur for yngre erhvervsfolk. I en tid, hvor flere og flere bliver opmærksom på, at det ikke er nok, at man kan en lille smule spansk og en lille smule fransk, men man skal også kende de pågældende landes kulturkreds, hvis man vil ud og eksportere, fordi det giver gulvød. Kunne man tænke sig, at højskolerne laver sådan nogle tilbud til de store, store grupper af HH'er og hvad det nu er? Det er jo 10.000 af unge, som går den vej for øjeblikket. Og mange af dem skal jo i gang med import eller eksport, hvor det ikke er nok med bogholderi og så videre, men er det nu Kina, eller er det Spanien, eller Sydamerika, man tager sig på, så er det et fantastisk plus i karakter på, hvis man har indsigt i de forskellige landes kultur. Og det kunne være 14-dagskurser, eller en månedskurser, det ved jeg ikke. Men altså en meget, meget nær kontakt til erhvervsorganisationer og faglige organisationer, som er knyttet til byernes arbejdsliv. Det tror jeg måske kunne give et nyt grundlag. Jeg har ikke så meget forstand på det kan de nok.
Det er godt nok.